Hi, Simon. Hi, Cole. Vi skal jo snakke om om den her plade i dag, som er Gorm Askjær's Sequel to Fire, First Movement, som er på trapperne, og du har lavet artwork til her, både indvendigt og udvendigt. Og så kan vi også lige tage lidt fat i den her, for den har du også lavet til. Det er jo min trioplade fra sidste år, som det er lidt blevet til på samme måde, fordi jeg bad dig jo om at forholde dig til et foto i begge tilfælde. Yes. Som jeg havde taget, og altså min idé med det var lidt, at det blev lidt mere personligt for mig, fordi jeg render rundt og tager de her fotos en gang imellem. Og så vil jeg egentlig starte med at høre lidt, hvordan var det her arbejde med, fordi jeg ved, du har jo tidligere arbejdet meget med ren grafik og sådan lidt tegneserieagtige covers og sådan. Ja, det er rigtigt. Det var jo lidt, jeg var faktisk lidt bange for, om jeg kunne finde ud af det, fordi normalt er sådan en, der laver, og så skal jeg have kontrol på alting og lidt sådan micromanage. Men det var egentlig fedt at få et indspark, og jeg var lidt bange for at lave noget, der var så relativt simpelt, som det så endte med at være. Så fordi jeg er vant til netop igen at lave sådan lidt en stor forkromet Simon-plan, men du havde ligesom allerede et setup, og heldigvis så var det jo ret fedt setup, så det var egentlig ret nemt, og jeg brugte nok mest energi på at prøve ligesom at trække mig lidt tilbage og lade billederne også tale. Altså min idé også med at bruge det her ko-billede, det var jo, at navnet med Secret Safari er jo lidt sådan ment som, at man tager på nogle rejser, men det er ikke de der helt gængse rejser. Det er ikke en Afrika-safari, men her er det så måske en safari ud og kigge på danske køer i stedet for. Hele ideen med at det er sådan farligt, og jeg synes, der var noget farligt over den der ko, så det var sådan en signalfarve, du ved, ligesom på et trafikskilt eller sådan noget. Plus at koen har jo sådan en lille chip i øret, som har nogenlunde en nuance, så fandt jeg en, der pangede lidt mere, men det er deromkring. Så det var også for ligesom at forbinde de to elementer visuelt. I og med, at du havde ligesom allerede nogle ret stærke billeder, jeg synes især koen der, var, altså, der endte jeg jo med nærmest at gøre og bare træde helt tilbage. Jeg tog den gule farve til, og så lavede jeg en del på bagsiden, som var, hvor jeg var mere inde med kniven og gøre ting, men hvor jeg endte med at bare sådan sige, at ja, der er så meget visuelt her, så jeg behøver faktisk ikke, og jeg, det ville i virkeligheden være en bjørnetjeneste i ordets, den egentlige forstand af en bjørnetjeneste, og gå ind og prøve at lave alt muligt ved det, og give det en masse ekstra. Og det er i virkeligheden et mikrokosmos for hele den der proces, tror jeg, at man skal passe på med ikke at gå ind og putte for meget ekstra ovenpå. Og så har du jo, altså så var der lidt mere plads til at lege, fordi det er jo ikke kun coveret og bagsiden på sådan en plade, det er jo også, de her labels, der sidder inde på pladen. Og der var lidt mere plads til at skabe et eller andet, kan man sige, fra bunden, ikke? Fordi der er jo ikke billeder på, det er rent grafik. Ja, der kom der lidt en historie. Nu kunne jeg ikke lade være, jeg laver jo tegneserier ellers, og så var det som om, at så havde jeg lige to paneler, en til hver side, en A og en B, og der er sådan ligesom en overfladen og en under overfladen idé. Jeg kan bare godt lide det der med hele det der ritual med at sætte en vinyl på, og så har du 20 minutters tid, og så skal du op og reagere igen, og det er som om, at jeg synes, når man hører en plade, hvis man tager sig tid til at høre en hel plade, så føles det som om, man kommer ligesom længere og længere ned i hovedet på en eller anden musiker. Så der var sådan en overfladen, underoverfladen, der er to forskellige sider på en vinyl, der er to forskellige sider til hver historie. Og så går koen jo igen der også med... Ja, selvfølgelig. Jeg har ikke prøvet det der med sådan to i træk før, det er sjovt, at det er blevet et samlet billede. Det er nyt for mig, at det er en serie næsten, eller... Ja, sådan betragter jeg det også, at det er sådan, ja. at de, selvom det er to forskellige orkestre, så har de jo meget til fælles også som komponist på musikken, og det synes jeg egentlig også er rigtig godt markeret i netop, at processen har været den samme, og at du har været ind over på begge pladerne, at det giver et samlet visuelt, hvad kan man sige, en samlet pakke, selvom det også er to forskellige sider af mit musikalske univers.
det er musikken, det handler om. Det her, det skal bare være en form for en indpakning til hele pladen. Og det synes jeg bare er så vigtigt. Altså, det er sådan, nogle gange jeg har til været sådan lidt skyldig. Jeg kunne, sådan, åh, så får jeg en eller anden idé, som jeg synes er vildt fed. Og så sådan, når jeg kom, så løber sådan 20 meter ned ad en eller anden vej, og så gør jeg for mig, at det giver ingen mening i forhold til den musik. Eller det er sådan, det er alt for meget sådan koncept oven på noget, som i virkeligheden enten er noget helt andet, eller slet ikke har brug for det i hvert fald. Det er rigtig fedt, når man så rammer det der, man kan se, det her bliver et samlet produkt, ikke? Altså det bliver netop, at det visuelle kommer til at hænge sammen med musikken, sådan at man, når man så står med den her plade i hånden, har det her fulde, hvad kan man sige, den her fulde oplevelse af et samlet produkt. Og det er jo noget af det, der i det hele taget er det fede, hvis vi skal slå et lille slag for de fysiske formater stadigvæk, ikke? Altså, det er jo noget af det, man kan, at man får den her oplevelse af, at nu kan jeg sidde og kigge på den her plade, og den taler til mig visuelt, og så kan jeg høre musikken, og så forhåbentlig giver det et samlet billede, og det er jo da i hvert fald det, vi prøver på, tænker jeg, når vi samarbejder om sådan nogle ting og sager her. Vi kan jo opfordre folk til at købe, for det første købe pladerne, de fysiske plader, så får man det fulde udbytte af dit arbejde, og så få fat i dem begge to.